I dag skal vi lære at sætte komma. Før vi kan lære at sætte kommaet rigtigt, er der nogle ting, vi skal vide. Vi skal vide, hvad en helsætning er. Det er fra punktum til punktum. En hovedsætning er en del af en sætning, den del, der kan stå selv. Og en ledsætning uddyber og forklarer hovedsætningen. Som i eksemplet, jeg har en hund, der er sød, der er hovedsætningen, jeg har en hund, fordi det kan stå selv. Og der er sød kan ikke stå selv, men det forklarer, hvad hovedsætningen er. Der findes to forskellige, sætningerne bliver bundet sammen af nogle bindeord eller konjunktioner. Der findes to forskellige kategorier, de sideordnende, som forbinder to hovedsætninger eller to ledsætninger kan det også være. Det er for eksempel et ord som og. Og så findes der den underordnede, som binder en hovedsætning og en ledsætning sammen, fordi ledsætning er underordnet hovedsætningen. Det kan forklare ord som fordi, for eksempel. Den første regel, den er mellem helsætninger, og for eksempel så er det Peter gik, Børge cyklede. Det er to helsætninger, ja. Men i stedet kan man sætte Peter gik, komma, og Børge cyklede, og så bliver sproget mere flydende. Okay. Anden regel ved komma er i opremsninger. Hvis vi har et eksempel, der hedder, jeg købte mælk og æg og brød, så kan man sætte komma ved opremsninger, så det bliver til sætningen, jeg købte mælk, æg og brød, i stedet for, og derved gør det sætningen mere flydende. Og så har vi en regel nummer 3, som hedder foran men. Og den, som et eksempel nedenunder, så står der, hun spiste is, men den smagte ikke godt. Så sætter man altid foran et komma foran men. Hvis der er kryds og bolle, både før og efter men, så sætter man et komma foran men. Og hvis der ikke er, ligesom eksemplet nedenunder, så behøver man egentlig ikke at gøre det. Eksemplet hedder, tasken er ikke blå, men sort. Der behøves det ikke at sættes komma foran men. Regel nummer 4. Der skal være komma mellem hoved- og ledsætning. Som i det første eksempel. Man forstår godt, at de er glade, hvor hovedsætningen kommer først, og ledsætningen kommer bagefter. Man kan også bytte det rundt, så ledsætningen kommer først, så det hedder, at de er glade, forstår man godt. Her skal man være opmærksom på, at subjekt og verballed bytter plads i hovedsætningen, så bollen kommer før krydset. Og her er den 5. kommaregel ved tilføjelser og navntillæg. Hvor vi har for eksempel en sætning her. Hatten, der var blå, var flot. Som vi kan se, er i stedet for at vi lægger den i parentes, så har vi bare lagt komma der, hvor der står der og blå. Så hvorfor der skal sættes komma der, er det fordi, at det er en indskudssætning. Altså lidt ekstra information, man får. Og her nedenunder har vi et navnetillæg, som gælder det samme heroppe ved tilføjelsen deroppe, som vi gør hernede, som for eksempel hunden, Fido og Sød. Bare lidt ekstra information.